Nu har jeg lige et spørgsmål, der muligvis er lidt dumt her, men jeg har ingen radar. Nej, det har GLA. De starter med ikke at have en radar. Det skal man købe der er en bygning, hvor man opgraderer det i. Nej, du skal bygge et armstiler, og så er der en vehicle, de skal have, hvor de får det. Jeg kan ikke lige huske, hvordan det er. We have big plans. China will grow. Det er allerede nu elsker jeg det hold her. Det er jo bare... Er du China? Ja. Nå, okay, så skal du opgradere det. Så skal du købe det på din hovedbygning. Den der radar tower eller sådan. I can't build there. I'm just a peasant. Can I have some shoes? Wait, what? Så er det ikke China? Nej, det er bare det eneste, jeg kan huske fra... Nå. Nu må vi se en gang. Okay, jeg kunne ikke få streaming til væk før, men nu kører vi simpelthen. Nu er det nu. Så nu må I ikke råbe jeres pindkode over det hele. Ikke alt for højt i hvert fald. 8, 9, 11. 8, 9, 11. Fint. Går du bare i gang med den der. Propagandacenter, selvfølgelig. Det er fandme vigtigt. Jamen, folket skal være godt humør. Gælder det jo med jord hinanden til at starte med? Gælder den? Den skal de have igen. Gælder det at jord hinanden til at starte med? Bare sådan en rush over? Om det gælder jord hinanden, hvad mener du? Om du må, eller hvad? Ja. Selvfølgelig må du det. What? Du må vel... En svine metode. teknisk set gør, hvad du har lyst til, tænker jeg. Jeg ved, det har jeg ikke lige tænkt over. Står lige og klar til at jord Jesper med. Hvad har du gjort? Upgrade complete. Just don't like you, man. I don't trust you. Do not hurt me. Does it have to be so far? I do what I am told. I do what I am told. Does it have to be so fast? Ow! Okay, okay, I will work. Cannot we live in peace? You change your mind often. I will do the best I can. Our way is through. No cost is too great. We must acquire new land to fight. Take us to glory. They will So. be killed. Ready to fight, motherfuckers. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad det betyder, men jeg kommer. Our courage will be seen by all. Oh shit! What is that? We have captured the building. Hvad nu? Courage will be seen by all. Hvad siger den? Our way is Bjørn! be on watch for the enemy. We will not be oppressed. Finished with the building. Take us to glory. No cost is too great to fight. We will not be the higher order. We shall raise on watch for the enemy. The cannons will Hvorfor er et propagandacenter så sindssygt dyrt, mand? our way is through. Sådan er det. Skal vi lave nogle gode videoer, ikke? Når folk ikke tror på dem. Nå. Så hele propagandacenter, det er bare et stort instance af Adobe Premiere. Ja. Det er dyrt over mange. Ja, det er rigtig nok, det er det faktisk. Det er ikke helt billigt. Run, niggas! And Caucasians also. Det er godt. Det er godt, du er... Ja. Ja, vi hyrer alle farver, så længe de bare er kommunister, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Alle farver, så længe de er røde. Ja. Og hvordan er den faktisk rigtig god, så vi her. That building cannot fit there. Guarding the GLA underground. Quapla! To safety. Okay, over there. Godt, dine folk de er ude, Jesper. Vel på Jesper. I will obey. Der skal noget. Have to be so far. Hvad er det her for noget? Who that?
Them girls. Yeah, over. What the fuck? Boom. You bastard. Yes. Now I will kill. Hvad skal det herovre? Så for satan. Har du snipers, eller hvad? Jesus Kristus, mand. Nej. Ja, okay. De kan så til gengæld ikke. I at være lidt mere aggressiv, hva'? Det er Kina. Ja, okay. Never mind. Game over, much. Fedt. Wait, what? De er syge dem her, mand. Har han selvmordstropper, eller? Nej, du ikke. Hvad kommer Jesper med? Det kan jeg sådan regne ud. Ja, men det er ligegyldigt det her. Det er jo tabt sag. Det er en fuldstændig tabt sag, det her. Hvad laver han? Han sender 3.000 milliarder mennesker over til mig. What? Er det sådan en folkeindvandring, eller? Ja. Bund og grund. Yes, come into Americas. Det er rimelig meget bedre, end jeg havde forventet, vil jeg sige. Hvad gør det med folk, eller? Det er håbløst overvurderet. Ja, men det er bare... Never mind. Det er tabt, det her. Jeg kan slet ikke nå at gøre noget ved det, jo. Hjælper sikkert mig en lille smule. Så vi siger det der. Hold den op, skal jeg lige capture. Så bitches. Skal vi arbejde lidt. Gør vi lige sådan her. Bruger hemmelige koder her. Up. Up. Hemmelig kode 1, hemmelig kode 2. Og nu vil jeg faktisk gå Jesper hen, jo. Fordi jeg er så sej. Nå, Jesper. Hey, se, nu har jeg også en masse folk, jeg kan angribe dig med. What? Hold da væk. Okay, de var altså ikke skide effektive over for Kinas her. Er det bare folkemængden Kina, eller? Det er rimelig fucking hyggeligt, det der. Oh shit! Oh shit. Okay, mester, nu skal du se her engang. Du skal lige gøre sådan her. Bum. Are there not better tools? I am finished with the warrior has fallen. Oh shit! Shit! Det var, nu kommer du over til mig jo. Den mand, han er jo vanvittig. But I have a secret weapon. A weapon so secret, nobody has ever seen it. Not even me. Come on bitches! Kill that shit! Kill that shit! Nå, okay. Oh shit, shit. Okay, de kan så alle sammen skyde luft. Ja, de er rimelig meget bedre, end jeg havde troet. Så. Never mind, eventuelt. She has been defeated. No! No! Jamen han er jo syg, han sender jo bare 1 milliard af de her tropper afsted. Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men det er fandme stærkt. Ja, det var rimelig effektivt. Så gør det Jeg her. vil så også sige, USA er fandme ikke gode til at håndtere infanteri. Altså som i at de... Hvad? Nå, det var Rig, der de spurgte. Jeg skulle hilse. Ja, tak. Ja. Altså, USA mangler virkelig noget forsvar, eller et eller andet form for et eller andet mod infanteri. Der er Kina sgu altså alligevel rimelig gode. Oh shit, de holder så meget af dine folk, når de level up, man. Oh shit, please. Ligger den godt, please. No, don't shoot that. No! Det er en skole for hæmmede børn. Hæmmede børn. Nej, ikke den der! Please! Hvad er en badass som Jesper der? Ja, Jesper, selvfølgelig havde du ikke prøvet at spille det mange år, jeg er den god med dig. Ej, jeg sidder og øvet hardcore øvet. Jeg kan godt se, at du øvede det build her. Ej, det her det kræver ikke øvelse. Manden har bare købt 1000 tropper og bare rykket. Altså vi andre vi sidder og tænker, hvis jeg nu køber en helikopter hurtigt, så... Det er ikke engang løgn. Min base den består af en nuclear jeg kan godt se det. Det er virkelig bare... Det er skeleton, altså. Nej, men det er effektivt. Ja, det skal jeg love for. Det er så ret meget mere effektivt, jeg lige havde nogensinde troet. Sådan som i virkelig nogensinde. Det er jo fuldstændig latterligt, det her. Ja, men igen, altså, for mit vedkommende som USA, USA kan bare ikke håndtere infanteri.
Det er super stenet, men du kan stille nok så mange SAM-sites op, men infanteriet kan gå lige forbi dem. Hvorfor bygger jeg sådan noget lort? Upgrade. Men det er da rimelig... Jeg er overrasket over, at det... Altså, ikke mit livs vildeste fantasi forestiller mig, at det vil være så effektivt her. Altså, som i fuldstændig retarderet. Også at de kan skyde mod helikopter og de der minigunner. Ja, det er faktisk ikke særlig... Det havde jeg altså ikke helt troet, at de kunne. Jeg tænkte faktisk, da jeg så helikopter, så tænkte jeg... Er det normale tropper, eller hvad er det? Nej, jeg har den der infantry general, jo. Så jeg går ud fra, at det er et eller andet... Nå, okay, så der er et eller andet... Så dit infanteri er lidt sygt. Ja, lidt. Hvorfor blev jeg gader om det? I will do the best I can. I will not warn. Man kan sige, at It didn't listen. infantry general giver også lidt mere mening i sådan en bane her, end så meget andet. Ja, det havde jeg så heller ikke lige... Men det er, okay, nu ved jeg så ikke, selvfølgelig ikke, om de er overpowered, altså, hvis nu man så spiller man, men altså, det er fedt nok, at de i hvert fald er viable, fordi jeg synes, at tit har været et problem med Command & Conquer spillet tidligere. At hvad? At infanteri simpelthen har været for ringe. De er overpowered. Det vil jeg våge. Den påstand vil jeg våge at lave. Og må jeg prøve en ting? Prøv at stop. Okay, stop. Ah, shit. Jeg bygger bare lige en terrorist, så var det se, hvor effektiv han er mod dig. Det må jeg smadre nederst. Nå, så gør jeg det. Nu har du fundet mig. Jeg har en terrorist, nu prøver jeg at løbe ham hen mod jer, okay? Jamen, Men, de er så fede dem der. De kan smadre alt muligt. De er her nice. jeg kan bruge en ability, der hedder Instant Sealing Card. Ja, det kan godt begynde at skyde mig før jeg... Om 2 sekunder, jeg sætter dem bare til at move. Ja, så løber jeg her, min mand. I'm just a peasant. I love a crowd. Nice! Du skulle bare lige have haft 3 af dem, så havde det her ikke været et problem. Ja. Jamen det er også dumt, fordi jeg begyndte at bygge de der luftkanoner, ikke også? Da jeg vidste, du kom med infanteri, Jesper, der begyndte de der anti-luftkanoner. Fordi de har sådan nogle... hvad hedder det? De har sådan en quad maskingevær på sig. Ja. Så jeg tror også, de er okay mod infanteri. Men det dumme det er jo, at jeg har jo faktisk en enhed, der skyder med sådan noget... hvad er det? En giftstof eller sådan noget. Og den er jo 100% mod infanteri, så det er den, man skal bygge i stedet for. Ja, men til gengæld, for dem her på lang afstand, og de smadrer jo alt, de kommer i nærheden af. Det var helt vanvittigt, det her. Kæft, den rullede meget af min her, den der terrorist der. Han gik lige amok. Men altså, han ville nok være blevet skudt, hvis han bare løb hen mod dem. Altså, når der var så mange, selvfølgelig. Skulle måske blande dem sammen med en anden her, ikke? Opsætning eller sådan. Det må da sige så have været et hurtigt lille gig. Ja. Ej, det var altså også rimelig meget mere effektivt, end jeg havde troet. Lidt. Destroyed all. Det var lidt til grin. Og du mistede kun 6 buildings, Sjus. Jeg nåede da heller ikke at bygge skide meget, før manden kommer rullende ind med alt muligt lort. You done good. Hold da kæft, mand. Ja, det var meget sjovt. Ej, det var latterligt. Der må lige være en revanche engang. Ja, for fanden. Du er ikke med mere, eller hvad, Lyts? Ej, jeg er nødt til Pig, hun står op 5:30, så... Ja, okay. Så er jeg nok nødt til lige at call it quits. Sorry. Men hvad hedder det? Jeg synes, vi skal lige finde en dag, hvor der ikke kommer kral i den, og så... Ja. Så vi har lidt længere tid. Ja. Er det ikke det, vi aftaler? Jo. Hvordan var jeres weekend? Vi skal til Thy. Om lørdagen, jeg ved ikke, hvad jeg skal resten af weekenden, så... Ja, det kan vi lige finde ud af. Vi kan lige skrive så ind på Facebook. Ja. Vi finder ud af det. Det er fandme i orden. Så tror jeg egentlig også bare, at vi stopper her. Gør vi ikke også det? Gør vi det? Altså, jeg har lige poppet 2 ecstasy-piller. Der er klar til at køre. Nej, jeg tænker, hvis vi stopper nu, så kan man også lave lidt i morgen, ikke? Og det er ved at blive sådan en gammel menneske, jo. Det er ikke engang løgn. Skal du ud og kigge på månen, Jesper? Ikke i dag. Jeg skal i weekenden, helt sikkert da. Ah, det er jeg nødt til. Det er jeg nødt til lige at give a shot. Det var sjovt lige at prøve i hvert fald.